Har du nogensinde haft en pingvin til te? Hvis det er det vel, en pingvin du kan se. Hoved, skulder, knæ og tå. Øjne, ører, næse, mund. Øjne, ører, næse, mund. Sådan. Det er rigtig flot. Ja. Sådan, og lad os danse på dig. Jeg spiller ratte-æg, jeg spiller ratte-æg, og den er meget fint og sej og tøj. Farvel, Jessie, farvel, Jessie, farvel, Jessie. Det var dejligt at se dig her, Lukas. Farvel, Lukas, farvel, Lukas, farvel, Lukas. Det var dejligt at se dig her. Farvel alle sammen. Jeg har haft det så sjovt. I må have det godt. Hej hej.